Den her video den er dedikeret til vores allesammens kære Sushi-mor! Sushi-mor, jeg vil bare sige tusind tak for alt den støtte, du har givet mig igennem tiden. Og fordi du har støttet mig så meget, som du nu har, så vil jeg gerne give den glæde, som du har givet mig inde i hjertet, til alle dem derude. Og derfor udlader vi så 3 gavekort til Sita Sita koreanske barbecue. Lige det hun sagde. Og det er nemlig bare for at give ud af det, som hun har givet til mig, for jeg har fået så meget glæde herfra, og det fortjener jeg også derude. Det eneste, I skal gøre, det er at følge min kanal og kommentere et eller andet dag, som jeg har lyst til at kommentere. Og så trækker vi så en vinder derfra, så kan I komme her og nyde det mad, som jeg elsker at spise. Hun elsker at lave mad, jeg elsker at lave musik, hun elsker at høre musik, og jeg elsker at spise mad. Så derfor er vi gået sammen som et par, og så give ud af den passion og kærlighed, vi har. Jeg har været ghost de sidste 7 år, når det gælder sociale medier, og er lige sprunget ud på et eller andet hul, du ved, ligesom en bjørn, der er ude at sove og komme ud af sit hi. Og der var bare brug for noget hjælp og noget støtte fra jer derude. Helle lykker med alle, og helle lykker med dig. Det var min skat. Helle lykker, alle sammen. Og det eneste, vi bare gerne vil sige til, som vi siger til hinanden, det er Pangatsumnida. Pangatsumnida. Pangatsumnida.